Ja. Du er meget confused lige nu. Det er overhovedet ikke, fordi det er et mærkeligt spil. Nej, overhovedet ikke. Tralala, det bunderster. Tralala, din fede ender. Tralala, din kæmpe. Og jeg er dum. Det har du nok ret i. Det var meget sagt, men okay. Du kan godt. Kom. Double takedown. Jeg skal bare lige af med det. Oh my, oh my, oh my, oh my, oh my. Det hjælper faktisk direkte bare. Prøv at se. Tralala. Okay, nej, det hjælper ikke en skid, det her. Jo, det gjorde det. Jeg filmer stadig. Det bliver sgu ikke en short. Er du klar? Gang lokker det. Oh my. Det næste er et jordbær. Det næste, jamen det ved jeg kan se det deroppe. Next, det er strawberry. Limon. Jeg kan godt lide ansigtet på den der. Jeg tror sgu ikke, den kan lide dit ansigt. Hey! Wow. Hold on. Åh nej. Nej. Bomber Cloud. Nej! Er du klar? Bomber Cloud. Nej. Nu får jeg den der den ud. Eller jeg gør ikke. Men tralala, badum, dang, dang. Tralala, de fede ender. Double take. Team takedown. Team takedown. Dobbelt. Den opdaterer. Vi når ikke at spille, vi har kun en time tilbage. Hvad? Ej. Det bliver bange. Fanden bliver du bange for små fucking meloner, der bare fucking springer? Skulle det dem, der burde være bange? Det er dem, der snart dør. Den næsten dør. Er I klar? Bruttet. Overhovedet ikke. Nej, overhovedet. Det er til det alt, hvad du skal bruge. Yay! Nom. Njam, njam. I like the sound of broop.
Pam, Pam, here comes Pam. Bam, bam, here comes Pam. But I don't want you to come, you're freaking ugly. Godt, jeg lige redde den der. Hvad? Nej. Ej, jeg tror vi sådan... Og så må jeg starte mig selv ihjel. Hvis den der rører ud over, ikke? Det gør den sgu. Ja, det gør den. Nå, lige om lidt slår du dig selv ihjel. Måske ikke. Nej, det gør jeg sgu ikke. Jeg vent. Og nu begynder at klappe. Se, nu er den der ikke mere. Jeg vent. Ja, jeg vent. Man kan ikke rigtig vinde, men... Jo, hvis man får 2 vandmeloner, så starter man bare forfra. Men det handler om at få big score. Nej. Hvis man får 2 vandmeloner, så forsvinder det bare. Ja. Så forsvinder begge vandmeloner. Ja, og så skal man få en ny high score, hvis det forsvinder alt. Nej, det er ikke bare vandmeloner, der forsvinder. Alt forsvinder. Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg troede kun, det var vandmelonerne. Det er watermelons. Jeg troede... Nej! Pik, Nej! pik, pik. Yeah. Det var vel godt, du gjorde det. Hvordan hjalp det? Så jeg er bare to kill, jo. Me? What have I done? Everything. Walk on the ground, the more house you like. Dumbass. Du bliver demonetized. Hvad? Du bliver demonetized. Tak, men jeg ved ikke, hvad det betyder. Det betyder, at du ikke får penge af din video. Okay, jeg er ligeglad. Men gør du overhovedet det alligevel? Nej, jeg gør det, jeg plejer det, gør jeg ikke. Jeg ved ikke engang, hvordan fanden jeg overhovedet skulle få penge. Jeg har ikke nogen account. Men hvad end man overhovedet kalder for account. Men det kan være faktisk være den her rundt. Jeg får 2 millioner. Nej, 2 vandmeloner. Så Tror jeg ikke. det kan sgu da godt være. Men jeg tror, du kommer til at få ny high score. Min high score, det var en vandmelon og en melon. Min high score har aldrig været 2 vandmeloner. Jeg hader, når sådan noget der sker. Bare lige putte de dårlige hører op. Vandmelonen ligner en mave, og ananasen ligner 2 bamser. Seriøst? Er det det, vi taler? Den der ude. Jamen, den skal jo over stregen. Ja, det ved jeg. I don't like this game anymore. Like I said. No, I don't like this game anymore, bro. You are gonna lose. Think you already know that. Ja, du tabte. You can get free Brawl Stars skins and Plano shoes. First, open the app to scan any barcode. You will get the reward gems. Then you can extract these gems to your account immediately, the more code you scan. Hvad hedder det der spil igen? Jeg vil ved på det løgn. Jeg ved på, at det koster penge. Nej, spillet koster ikke penge. Men jeg ved også, på det løgn. Du får lige en besked på din telefon. Min telefon? Ja. Om hvad? Det er bare 2, 4, 5 tal, jeg lige skal bruge. Det skal gå lidt stærkt. Skal ikke så meget. Nej, ikke.